stiller krav på en måde, der virker. Pædagogik er at stille krav på en måde, der virker. Det betyder jo, at altså, krav, siger folk, hvad er det for noget? Det skal vi da bare stille. Skal vi stille krav? Og nogen siger, ja, vi skal stille krav. Og det, selvfølgelig skal vi stille krav. Altså, til et 3-årigt barn siger vi, nu skal du børste tænderne. Og til en barn i 7. klasse siger, nu skal du tage bogen op af tasken. Og det er jo noget, vi gør, fordi ellers var det ikke sket. Så helt grundlæggende kan man sige, at vi stiller krav, fordi at ellers ville folk ikke have gjort det, som de skulle, og som ville være bedst for dem. Det er jo egentlig ikke så mærkeligt. Det sjove det er, at dem, der så siger, jamen vi skal jo stille nogle krav, de glemmer nogle gange, at det er fuldstændig meningsløst at stille krav, der ikke virker. Så hvis du siger til et barn i 7. klasse, nu skal du tage bogen op af tasken, så er det selvfølgelig, fordi han skal tage bogen op af tasken. Og hvis han så ikke gør det, så er der ikke noget galt med ham. Så er der noget galt med din metode. Tænk, hvis jeg afleverer min bil på værksted, og så kommer jeg dagen efter og skal hente den efter en service, og så siger mekanikeren, jeg har ikke skiftet olien. Og så siger jeg, hvorfor ikke? Nej, fordi at den der skrue, man skulle skrue ud for at få den gamle olie ud, den sad fast. Bilen ville ikke samarbejde. Så tænker vi, han er ikke rigtig klog. Han skal da have nogle bedre metoder eller noget bedre værktøj. Og til den lærer, der siger, jeg kan ikke få ham til at komme ind til timen, eller jeg kan ikke få ham til at tage bogen op af tasken, har åbenbart brug for nogle bedre metoder eller noget bedre værktøj. Vi kan i hvert fald ikke sige, at der er noget galt med barnet. For pædagogik, det er ikke at stille krav. Hvis det bare handler om at stille krav, så kan vi anstille amatører til det. Professionelle mennesker, de kan finde ud af, hvordan stiller jeg det her krav på en måde, så det rent faktisk virker. Det er pædagogik, og kvaliteten måler vi på, om det virker. Hvis det ikke virker, dårlig metode. Hvis det virker, god metode. Det er egentlig lige til.